Hallo folks, velkommen til MrFousing's YouTube-kanal. Det er mig, som lærer MrFousing. Og fucking mod, nu skal vi tage noget onsdags vlog. Jeg sidder lige her og bag mit beskidte vindue. Ja, bag mit beskidte vindue. Ja. Og nyder lige en kop kaffe, fordi her om 2 timers tid, der skal jeg ud i det her lortevejr. Det regner faktisk lige nu. Men der skal jeg op, og så skal jeg aflevere mine nøgler til den gamle lejlighed. Og det betyder så, at det kapitel, det er simpelthen slut. Jeg skal ikke derop mere, og jeg er også færdig med at betale husleje heldigvis. Så det bliver skide godt, og kan begynde en ny tilværelse her i den nye. Hvor jeg faktisk roder pishamrende meget. Det er faktisk også derfor, jeg valgte at sidde herovre, fordi der roder det ikke så meget. Der er kun beskidt vindue og beskidt patienter. Nu må vi lige se. Men ellers så er jeg sgu ved at komme rigtig godt på plads. Lege lidt med at stille op sådan på forskellige måder. Det gør jeg næsten altid, og så finder jeg sådan ud af, hvad der er smartest, og hvad der er bedst, og hvad jeg sådan bedst kan lide og sådan. Så det er skide godt. Jeg har en helvedes masse ting, skal jeg gå igennem, så det tager vi bare sådan hen ad vejen. Nå, hvis det er sådan, jeg ikke fik sagt det, så er det fredag, og ja, der er stadigvæk meget, der sådan skal laves, inden jeg skal tage på arbejde igen. Men heldigvis så min arbejdsplan, den laver det om, så det betyder, at jeg skal arbejde altid. Der skal jeg arbejde fra mandag aften til fredag morgen, altså sådan. Nu er jeg så kørt hjem selvfølgelig mellem dagene, ikke? Men det bliver skide godt. Savner virkelig de her 3-dages weekender, som jeg har haft, eller som jeg havde førhen. Og ja, dem får jeg så tilbage nu. Det bliver så skide godt. Og derfor så bliver det sådan med, at stort set hver søndag, tror jeg, der vil jeg sådan set streame. Det kan selvfølgelig godt være, at jeg lige tager noget overarbejde en søndag aften. Det er der sådan meget tendens til, at man godt kan få ned på mit arbejde, og det er altså gode penge, så det kan godt være. Men i hvert fald, planen er, at de fleste søndage, der vil jeg streame. Jeg ved ikke, om det bliver sådan aften, eftermiddag, og satser lidt mest på sen eftermiddag eller et eller andet. Men nu må vi se, hvordan det overledes. Men ja, jeg vil drikke min kaffe færdig, og så vil jeg simpelthen gøre klar til at tage afsted deroppe og få afladet den fucking nøgle, og så komme hjem igen og så arbejde lidt mere. Eller ikke arbejde, simpelthen lige sortere noget tøj og lægge ting på plads og så. Det bliver skihammerende godt. Hey folkens, jeg beklager meget. Jeg har ikke rigtig fået optaget i den her uge her, fordi der har været så meget. Jeg har simpelthen skulle flytte frem og tilbage. Der har været FIFA Pack Openings, det har jeg så skulle optage, og jeg har skulle streame noget, og så ellers så har jeg også bare skulle sove, fordi det simpelthen bare har været så hårdt, den her ting her. Men nu er jeg sådan set nu er jeg færdig i hvert fald med at få flyttet tingene herned. Nu skal de bare sættes på plads og alt muligt. Og det er jo sådan noget helt andet. Som I kan se her, så er ikke sådan rigtig noget ordentligt lys her endnu, men det kommer stille og roligt. Så er der sgu ikke så meget, meget andet der. Der kommer en hel masse nyt på det seneste. Som I sikkert ved, så har jeg det. Hvor skal jeg holde den her? Som I ved, så mig og Brian, vi startede det her Minecraft-projekt, og det regner vi med meget snart at gå i luften med. Og så ellers, så er der en masse morgenvideoer. Det bliver skide godt. Jeg begynder allerede nu at lægge an til marts, der vil jeg så sige, der kommer der ikke så mange forskellige serier, der er det som meget af de samme serier, som jeg sådan har på gefylen, at I godt kan lide at se, og som jeg også godt kan lide at lave. Det er jo bare super. Ellers vil jeg ikke her til i den her næstkommende uge, der skal jeg sådan set stort set bare arbejde, og så skal jeg holde weekend, og så begynder jeg på arbejde igen. Jeg er kommet på den her famøse 3-dages uge, og det er bare herrelækkert. Jeg elsker det simpelthen. Så det er 2- eller 4-dages uge. Så det er sådan set det. Men nej, jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du ser med. Håber på, at du ser med næste gang. Indtil næste gang, folkens.